rejse sig. Nå, du kan godt gøre det sådan, så lige det selv. Nå, det synes jeg, vi sagde, når vi her, at vi får det. Ja, men han gør det i 60 med det. Det var det dansk, det er mest en konkurrence. Har vi en gruppe igen? Det var prøvd til at få en time siden. Nå, ja. Der var jeg ikke oppe. Der var lige før jeg ikke var stået op. Det eneste tidspunkt, der er en venstresving, jeg måtte prøve før det her. Nå, han kender dig. Nå, det er rigtigt, ja. Jo, meget. Jo. Fantastisk fint. Ja, der er hun. Det er kanon. Han har meget glæde i ham. Ja, det har han. Eller er det lige meget, hvordan man får den igen? Du går også bare igennem for det. Ja. Det har Poul sagt. Det vil sige, hvis Ja, det er ikke været for programmet, det er Hvis du tager bilen rundt, som jeg ser, det er ikke dejligt at gøre det, hvor der er på venstre side, og så 30. Elon. Ja, godt. Du ligner et afsnit, jeg siger. Lad mig bare gå rundt, så jeg lige får muskler med. Godt, Tine. Der er ikke noget med, at man skal gå i 8-tal. Ja. Tine har en sjov. Altså, det skal jo bare være en højre arm og en venstre arm, ikke? Hun glemte vist at sige tak til gruppen. Hold da op, det er dobbelt op for dig, der. Hold kæft, det kan være fuld, mand. Hvor fanden bliver alle mine bajer hjemme i værkstedet? Nu ved du hvorfor. Hvis jeres hunde er glade for at gå pænt med rigtig. Hvis de er sådan lidt syv, det kan sige godt. Det er lidt sjovt. Hvis de løber rigtig, så løber rigtig. Så det kun er kan du gerne springe op, så man begynder at løbe rigtig. Der skal du bare gøre det, at du løber. Spring lige. Nej! Når jeg løber ikke, klik, bum, hold. Det er fordi hun ikke er bange for at sige noget til ham. Happy kan jo gå i stykker. Ja. Det er vi lige rigtigt. Ja, det er meget arbejde. Ja. Ja, men lad os se på, hvem der ikke har været ind, der skal til prøve. Jeg har ikke været inde, jeg skal til prøve. Det er ham ind samtidig. Jeg vil godt have en, som kan bruge samtidig med
Og så laver I det, laver I afvikling på hver side. Er du med på det? Så. Altså, I lægger I derovre, I lægger I derovre. Det er bare så, der er 2 ude på banen. Det er godt til at hente i dag. Så jeg kan godt have, at du er... Ej, ved du hvad, vi nøjes med dig nok på det. Nå, men jeg tror ikke, der sker noget, når I er ude i den her sidste i udvikling. Det er godt tænkt i dag. Så kan han lære det, kan han. Hvorfor tog han ikke bryde det, så var det som gjorde det med Happy, mand. Han klar, hvordan Happy ville springe ned. Hvad, Rasmus? Du skal lige trække håndbremsen. Godt program, har du lavet. Gå tilbage til nu. Ja, det ligger meget godt til Rasmus, der har gået lidt med i starten. Han har ikke givet at træne, og han har ikke taget skade. Det synes jeg næsten er bedre, end han har spændt. Altså, at den lille kanon. Godt.